Han sidder og ser fodbold samtidig. Grin og gode oplevelser var der masser af, da seksolog og forfatter Jørgen Ørting for nylig gæstede Aros med en inspirerende live parterapi-session. Arrangementet blev afholdt i forbindelse med Aros store kærlighedsudstilling I Love You som en del af en udfordrende aften med fokus på kunsten og kærligheden. På aftenen fik et ungt og oceansk par hjælp og inspiration af Jørgen Ørting til at takle parforholdets udfordringer i en helt almindelig parterapisession. Dog for åben scene og foran over 100 mennesker. Og det var en stor oplevelse for publikum. Det var fantastisk spændende. Jørgen Ørting er jo en utrolig spændende personlighed. Og det var fantastisk, de to mennesker, der stillede op. Og den åbenhed, der blev vist, den var helt fantastisk. Helt fantastiske var også de ufiltrerede sandheder om mænd og kvinder, der kom frem i lyset i løbet af aftenen. Det her med, om en pik er 17 cm eller 19 cm, det går vi sådan set ikke så meget op i os kvinder, fordi vi tænker på jer som en stor pik alligevel. Med det inspirerende og udfordrende arrangement fik publikum mulighed for at opleve, hvordan rigtig parterapi foregår. Og de fik også et par tips og tricks, de kunne bruge i deres eget parforhold. Det bedste, det var jo i og for sig de detaljer, man gik ind i, og de reaktioner, man så fra de to mennesker, der deltog i den parsession. Og man hører jo en del ting, man godt kan tage med sig hjem og selv arbejde videre med. Torsdag den 20. maj vender Jørgen Ørting tilbage med en ny parterapisession, når Aros igen byder indenfor til en aften med fordybelse i kunsten, kærligheden og parforholdets op- og nedture.